hedder du så? Tilde. Hvad hedder du? Tilde. Ja. Har du nogle ritualer, før du går på? Det må man sige. Hvad har du? Hvad gør du? For eksempel den her. Jeg åbner hele lortet. Det er action derudaf, og så er det på første parket muligheden for at dele arbejdet med folk. Jeg elsker det. Jeg elsker at skrive med jer, drenge. Jeg er helt vild med dem. Men altså, vi gnider også på hinanden, ikke? Altså, det er jo sjovt, det igen, mens man er ligesom ens familie, men de er så nemme at elske, når man ikke er sammen med dem, ikke? Hvordan kan han overhøre, at vi står og snakker om det, og bare begynder at gå? He's your det er simpelthen utroligt. He's altså. Your brother, baby. Ja, det er utroligt. Det er utroligt, at vi er familie sammen. Ja. Men også fordi, at vi brænder for det, at vi laver. Så vi har jo alle sammen holdninger omkring det. Nej. Det vigtige for mig, lige nu, der lyder det. Altså, vi spillede 85 jobs i sommer. Ja, jeg ved det ikke 100%. Altså, det er ret turbulent på alle måder, ikke? Man bevæger sig hele tiden, både humørmæssigt og fysisk. Nu er vi i Randers. Og jeg fatter ikke en skid. Okay, før jeg skal spille om 2 timer, det er jo helt umuligt, det her. Og så har jeg glemt min guitar. Man bliver sådan rykket rundt på alle mulige forskellige måder, og man får ikke det sædvanlige at spise, man sover ikke det på den sædvanlige måde. Og det er fordi, der er ikke noget VIP-treatment her. Jeg vil foran i køkken. Men det er sådan noget, hvis man lever et dynamisk liv, hvor man nogle gange så går man hen og køber ind og keder sig og vasker op og gør rent, og nogle gange så går man så ud og får en bajer sammen med kammeraterne eller et eller andet, der er hyggeligt. Så er det sådan, ja, stille og roligt. Så lige pludselig så står man foran 10.000 mennesker og synger. Og så kommer man altså helt op et sted, hvor at kontrasten så bliver meget stor. Han snakker! Og røven går! Har jeg ikke sagt det nu, de skal blive? 500? Ja, vi skal ikke... Max! Sig det til ham, altså! Jeg står her og spiller guitar! Men jeg kan jo ikke sige til ham, før han kommer herud! Kasper! Luk nu røven i! Han er simpelthen ude af kontrol, altså! This! Jeg skal ikke sige noget! It's life.
Musik, der samler os. Den der musik, der kan få løst alle vores problemer, der nogensinde kunne opstå. Altså, det er lidt ligesom i forhold, hvis man har et fantastisk sexliv. Altså, vi finder melodien igen, ikke? Det vigtigste for mig, det er, at jeg ikke skriver sange, der er håbløse. Altså, jeg har brug for, at håbet er til stede, og at man kan finde en positiv indgangsvinkel. Mennesker ved, at livet er udfordrende. Og også derfor har jeg lyst til at give dem 15 minutters luft, når de lytter på mig. Jeg vil gerne spille sang, jeg har skrevet. Ikke fordi jeg ikke har skrevet så mange af de andre, men den her. Sometimes I try to hold. Selvom når man laver en plade, så bliver man egentlig aldrig færdig. Man giver bare op, fordi altså, man kan blive ved, ikke? Men det er jo mig. Det er en direkte kanal, som jeg på en eller anden måde har fået lavet til at vinde det, der rører mig. Det er også derfor, det er sjovt med sådan en sang som The One, som blev skrevet og blev indbygget i noget så konceptuelt. Som X-faktor. Det ændrer ikke ved, at den er autentisk. For you only when you say to me you know I am the one. When you open up your heart to me feels like nothing can go wrong. When I finally reach the arms where I belong, all the good intentions learn to fly, separated right from wrong, and I'll fight on. Let me stay. Hvis jeg kan skrive en glad sang i ny og næ, også ligefrem, bare være glad. Altså, så er vi kommet langt her i verden. Fordi jeg blev ikke født med et smil på læben. Altså, det gjorde jeg ikke. Men jeg er blevet opmærksom på, hvor meget smil smitter af det her. Det er meget, meget vigtigt, at vi smiler til hinanden. Og det er vigtigt, at jeg smiler til folk nu, hvor jeg har fået en situation, hvor jeg nogle gange er den, flere kigger hen imod. When you open up your heart to me, feels like nothing can go wrong. And when I finally reach the arms where I belong, all the good intentions learn to fly, separated right from wrong, and I'll fight on. Let me stay. To get over it, came back and forth on another day. Will I ever let go? Will I believe it? Yeah, my people. When you fantastic. Open up your heart to me.